Og jeg vil starte med at præsentere det første band, står her bag ved mig, hedder KEBT, som står for Christoffer, Emil, Frit og Tore. De går i 5. klasse på Hovskole og har kun spillet sammen 2 gange, og de spiller 2 numre. Så hvis de fortsætter på den her måde, så kan de godt nå at få et restaurant på en tid. Men vi vil have med store hånd,